Er vi i gang? Nå, okay. Skat. Ja, jeg supplerer. Jamen, Puls står for personlig udvikling og lederskab, og er en linje på TSE. Vi glæder os så meget til at arbejde med noget, som de skriger efter derude. De forskellige direktører i virksomheder. Arbejde med innovation og arbejde med personlig udvikling og lederskab i både eget liv, men selvfølgelig også i forhold til iværksætteri. Puls er en linje for dig, som er interesseret i personlig lederskab, men også lederskab i forhold til iværksætteri og det her med at få idéer, få dem ud og prøve af i praksis. I en gruppe, I skal konstruere et projekt, I skal ud på Holbæk Sygehus til det, der hedder en særlig dag. Hvad skal I? Hvad skal I? Du får lov til at afprøve dig selv og dine idéer i et trygt fællesskab. I stedet for at gøre alting alene, så gør vi det fælles og bruger hinandens kompetencer. Det er jo mega, det er mega meget sejt, altså at kunne sige det, altså faktisk være bevidst om det og sige, men det er faktisk, jeg har mulighed for det, det synes jeg er cool. Man kan vel ikke sige et eller andet sted, at overskriften er, hvordan holder jeg mig selv fysisk og mentalt sund og rask. Og når jeg så har fundet ud af det, hvad er det så, jeg vil give videre til verden? Fordi Puls handler også rigtig meget om at komme ud og gøre en forskel for andre mennesker, ud og i lokalsamfundet eller i et større perspektiv. Så det er det, vi arbejder hen imod. Jeg har valgt Puls, fordi jeg synes, det lød rigtig spændende, og det lød fedt det der med, at man skal lave så meget samarbejde, og man skal arbejde med sine mål. Jeg har valgt Puls, fordi at jeg gerne vil styrke min selvtillid og udvikle mig fysisk og psykisk. Det med at være leder for en stor virksomhed og kunne sætte præg på hverdagens og samfundets mangler ved at skabe et produkt, det har jeg altid godt kunne tænke mig. Jeg har valgt Puls, fordi jeg synes, det lød helt vildt fedt med en blanding af noget idræt og noget sport og noget fysik, samtidig med noget med mennesket og med innovation og sådan noget med også lederskab og at kunne arbejde sammen med andre. Og I skal være ledere i de der 3 dage og arbejde med teambuilding som proces. Så kommer I tilbage og skal også foreslå den evaluering, der er i gruppen med de andre elever. Hvor vi ellers altid har stået for evalueringen, ikke? Så skal I stå for den. Ja. Men det, jeg glæder mig rigtig meget til også, det er elevernes afgangsprojekt, som kommer til at ligge i slutningen af april måned. Og de skal tage alt, hvad de har lært igennem hele året i forhold til indre arbejde, i forhold til Belgins teamrolle og sige, ja, vi skal lave det her team. Der er noget projektledelse ind over der, men de skal få idéen, de skal tage kontakter, de skal føre det ud i livet. Jeg er idémanden, jeg er sådan og sådan og sådan, hvem er du, vi kunne lave noget sammen. Altså det hele skal simpelthen samle sig, og skal de jo gå ud og lave den der forskel ude i verden. Du skal lære at samarbejde. Du skal lære at tænke stort. Tænke selv. Tænke skævt, totalt ud af boksen. Og også fællesskab, ikke? I kan også se, at der er ikke nogen stole herinde, vel? Altså vi skal ikke sidde ned og have undervisning. Og skal vi helt klart også ind og arbejde med den sunde krop og sundhed i det hele taget. Først en gang om ugen skal vi have masser af fysisk træning, højintensiv træning, der var den. Vi skal arbejde med CrossFit, og vi skal hive en og lære fra idræt. Så det er ikke bare, at jeg godt tænke mig at løbe, men jeg sætter mig lige ned og spiser chokolade på værelset. Du skal ind og arbejde med psykologi. Filosofi. Har vi også sagt det? Har vi det? Ja. Allerede i oktober måned cirka, der har vi vores første store projekt, som er 3 dage, hvor vi skal ud i det blå. Og vi skal ud og arbejde med lav puls i forhold til at sætte det ind af. Vi skal arbejde med meditation og mindfulness og personlig udvikling i det hele taget, men vi skal også ind og arbejde med høj puls. Vi skal løbe et maraton på 3 dage. Pulslinjen handler rigtig meget om at have det godt og gøre det godt. Altså, har du puls, så kommer vi til at snakke meget om det. Okay.